Hvad kan vi gøre, der er lidt klogere? Hvad kan vi gøre for at sove trygt om natten? Hvad kan vi gøre for dig? Der er ellers stemme blankt. Du skal ikke stemme blankt, min pige. Du skal stemme på mig. Ja. Goddag. Hallo. Vil de være så svært at ringe på klokken? Så er vi her. Ja, hvad kan jeg gøre for det? Det er jeg har jo ikke... Vil de være så svært at tage et nummer, så skal det blive råbt op, når det er deres tur. Der er jo ingen andre. Nej, men derfor skal de tage et nummer alligevel. Vi skal tage et nummer alligevel. Så bliver vi råbt op, når det er vores tur. Du kan se. Sidde på et af de små. Så er det god. Kan man vinde noget på det? Meget morsomt. Vil de være så svært at tage plads? Skrankepæbe. Ja. Typisk dansk. Akkurat som i Norge. Så lukker vi for i dag. Kom igen i morgen. Vi kan lige have noget af... Ja, det kan ikke lade sig gøre. Vi lukker kontoret klokken 4. Det står skrevet uden på døren. Hvad synes I så? Jo, det lyder fuldstændig ligesom en reklame for vaskepulver. Ja, politik, det skal sgu også sælges som et vaskepulver. Det er derfor, vi har brug for plakater, husstandsbesøg, en hver form for kampagne og offentlig omtale, som kan udbrede kendskab til vores budskab. Rent umiddelbart, så vil jeg forestå, at de alle sammen stemmer på mig. Nej, nu drejer det sig om at føre realpolitik. En klar aftale. Så kunne det være, det boligmarked, det tøede op. Men det her handler ikke om boligejerne. Det her handler om de nye boligkøber. Boligejerne, det er en helt anden sag. Ja, men et boligmarked... Nej, fordi boligejerne, det er en helt anden sag. Hvad skaber tryghed blandt boligejerne? Det gør, at vi har et skattestop, så man ikke kommer og overrasker dem med nye boligskatter, sådan som halvdelen af Villy Søvndals folketingskandidater synes, man skal. Men når jeg nu taler om boligmarkedet som sådan, så er det problem, at der ikke er nogen, der tør købe lige nu, og det er ikke godt for boligmarkedet. Det gør, at vi har en ansvarlig økonomisk politik, så vi holder renterne i ro. Og når jeg ikke vil lave en aftale den anden vej rundt, så kan jeg sige, det er helt klart. Det er fordi, jeg vil ikke være med til at anbefale nogle mennesker at gå ud og købe en bolig. Hvis det boligmarked, der gælder, der gælder en situation, hvor der bliver født den form for økonomiske politik, der er lagt frem der. Det vil jeg gerne sige. Men det er jo ikke så mange dage siden, at du sad og sagde, at hvis man gik og spekulerede på, at man skulle købe en bolig, så skulle man bare komme i gang. Og der er jo altså, med se med dine øjne, en vis risiko. Men der er en kæmpe... Det giver jo ikke mening. I siger til os, at I gerne vil lave brede aftaler. I siger, at det er noget af det bedste, I ved i dansk politik. Du kommer han over. Nej, men... I siger, det er noget af det bedste i dansk politik. Jeg skal nok holde ham i ro. Ja, det er godt. Og så er det er helt umuligt at forstå. Ikke bare for os. Jeg vil gerne vide, at det er 1000 kroner før eller efter skat. Her er spørgsmålet.